Fanden var det? Og vi er klar. Vi spiller Capture the Flag. Capture the Flag. Der chatte, dreng. Det er lige meget. Du kan ikke bare clutch i alt. Jo, jeg kunne tydeligvis sidste runde. Vi har gjort 4 på 2. Wow, der er en, der kom bagfra. Hey, du har flad? Ja, jeg har. Fuck, jeg kan ikke ramme ham der. What? Det kunne jeg ikke. Ej, hvor er det bullshit, det der. Wow, okay, nu går jeg fucking full on LMG. Nu er det sgu. Nu er det sgu ikke en joke mere. Den her gang er det sgu alvor. Ej, for helvede. Jeg havde helt meget. Wow, så kommer de alle tre på en gang. Nej, men jeg kan godt. Jeg har det fint nok. Kan vi sige bare tage... Ja, nej, jeg skal nok defend. Jeg har en... Helt meget. Åh, fuck. Hvis du bare får dem. Okay. Ja, hvis de fucking ikke kommer, så... Fuck, jeg tror, de har det. Ja, det er et ord, jeg har op. Det er meget okay. Han er nede i enden derovre. Shit. Det turns. Oh my god. Fuck. Christian, hvad laver du? Jeg defender. Jeg defender. De prøver at komme fra venstre. Venstre side. Jeg tager også dem fra venstre side, så. Hey, tag det flag. De er nede ved fladet, Ja, men jeg har også deres. Det er helt fint. Der er en, der prøver en bite. Nej, jeg bliver nakket. Det skynd jer. Overhænd den. Godt nus. Ja, så bliver jeg ikke igen. Fordi der... Ham det er en helt god, mand. Skal jeg bare cover, eller? Du defender, fordi det kan være tydeligvis ikke finde ud af. Hvorfor kan han fucking ramme mig hele tiden? Okay, jeg fucking headshotter det. Oh my. Det skal når du er sur, Christian. Men det er fucking lortespil det her. Hvad fanden tror de er? Husk at tage din pillerhold. Nej. Nej. Tag dine astma-piller. Jeg er ikke astma, jeg er fucking AIDS. Det gør jeg ikke sagen bedre, Christian. Hvad fanden er det her for noget lort også? Kom ind, jo. False impact. Så det er meget. Nå ja! Jeg skal sætte en C4 på, seriøst. Ej, jeg gider også. Nielsen grader. Jeg dør hele tiden endnu, seriøst. Det gør jeg også. Står alle tre sammen, ikke også? Når jeg fucking tømmer magasin, jeg er ikke men nej, fuck mig. Træk vejret, Christian. Christian, tag en dyb indånding. Fuck han! Svin, seriøst! Og det er der, han var. Nej! Ej, jeg kan Nej! det griner jeg håber. Fuck! Fan! Christian, hjælp mig, din fucking spasser, mand! Ja, men jeg løber jo ligesom mod dem! Ja, det skal du fuck... Er du på det sted? Fuck død nu, for helvede! Jeg har styr på det! Nej, jeg har ikke! Jeg flækker seriøst. Nej, ikke rigtig. Nej, hvorfor? Jeg var lige ved at tage den. Han der kom tårmorflad. Hjælper sgu da ikke en fucking skid at defende. Nej, men jeg kan jo ikke hjælpe dig. Fucking død nu, vel? Fuck af! Fucking lortehul! Er vi alle sammen døde? De kommer helt fucking bagfra! Wow, seriøst, de er sygt skænde dem. De er fucking dårlige. De teamer i hvert fald rimelig godt sammen, vil jeg sige. Fucking Scorpion, ej, man. Fucking lortes. What the fuck, man? Så det før. What the fuck, yes? Bare råb lederhusen, det hjælper. Ja. Lederhusen. Jeg tager mig et helt magasin på fucking million, men han dør stadig ikke. Hvad fanden bruger han, mand? Gameboy. Det er som at være mod Juggernaut. Juggernaut. Det er nar til sidst, forstår du det? Ja, du det. Juggernaut. Fuck det. Niels han er bare... Hvorfor prøver vi?
Vi kan godt det her. Nå ja, nu trækker jeg de før. Lad være, okay. Prøv lyt. Fucking drop shot, ikke også? Det er Lav, dejligt. man kan ikke synke lavere. Se på den nye side, dreng. Vi taber kun 5-0, hvis ikke 6-0. Ja, kun. Jeg har 40 kills. Lad nu være med fucking drop shot. Det er også, Christian. Hvordan fanden kunne han skyde, når okay? Nå, det gik da godt. Overhovedet ikke.